Hej og velkommen til Fix Me Friday. Hvis du undrer dig over, at jeg er fuldstændig hudfarvet og har hudfarvet tøj på, så er det fordi, jeg vil vise dig noget. Fix Me Friday handler om det, der hedder CC Cream. Det er egentlig old news, men nu er det blevet vinter eller efterår, og så får jeg sådan et mærkeligt rødligt skær. Sådan her, og jeg får sådan nogle røde mærker på min hud, og jeg er ikke særlig stor fortaler for rigtig meget foundation. Så skal du bare se en genial creme, jeg bruger her om efteråret og om vinteren. Det er L'Oreal, der har lavet det, der hedder en CC Cream. Nu har der været så meget med BB Cream og CC Cream, og det her, det er egentlig old news, det er ikke noget, der lige er kommet ud. Men jeg har fundet dem frem igen, så du kan se, så den ene tube er grøn, og den anden tube er lilla, og nu skal jeg vise dig, hvorfor. Jeg håber, du kan se her, at den ene er grøn, og den anden er lilla. Det handler om komplementærfarver, og det handler om, at hvis man er lidt rødlig i huden, så er den grønne creme rigtig god. Nu løber den snart ned af min hånd. Og hvis du er lidt gullig og sådan bleghvid i huden, så er den lilla rigtig god, for det er komplementærtoner. Det vil sige, at den grønne fjerner det røde, og den lilla fjerner det der sådan lidt grønlige, man kan have i huden, når man er meget bleg. Men nu skal du se noget endnu sjovere. Okay, nu skal du se, nu tager jeg den her grønne. Du kan godt se, den er grøn, ikke? Putter mere på, så du kan se det. Du kan godt se, at den er grøn. Den er grøn, den er grøn. Så gør jeg sådan her. Prøv at se. Det er simpelthen så smart. Så bliver den foundationfarvet. Og så tager den simpelthen det røde i min hud. Efterlader, det er faktisk en dagcreme med en lille smule farve i. Den efterlader en fin farve. Uden at jeg føler mig totalt oversminket og overdullet. Den giver noget fugt. Den er nem at lægge. Du kan se, jeg bruger bare fingrene. Jeg går ikke op helt op til øjenvipperne heroppe under øjet, og jeg går slet ikke op på øjenlåget, fordi det er det her med det fedter. Jeg husker lige her, jeg er altid rød her. Hvis du er sådan en, der har rødmosset, så er du også rød her og på næsen. Jeg tager lige lidt mere. Og kan du se, den efterlader sådan en fin glød. Der er nogen, der synes, det bliver for gule i huden, men jeg kan godt lide den her sådan lidt varme glød, jeg får af det. Så det her er min, det jeg kalder Winter Foundation. Den bruger jeg. Jeg kan sagtens finde på at bruge den alene. Jeg bruger den også gerne sammen med en mineralsløspudder fra Youngblood. Eller jeg bruger en fast mineralspudder fra Bare Minerals. Men kunne du se, det tog lige det røde, gav mig lige lidt tone. Og hvis du så derimod er hende, som er helt sådan virkelig vinterbleg og mørke render under øjnene og sådan nærmest olivengrøn i hovedet, så skal du tage den her med den lilla prik. Fordi den lilla prik signalerer, at den har noget pigment i sig, som fjerner det gule. Og den grønne, som har en grøn prik, signalerer, at den har et pigment, som fjerner det røde. Og det er altså CC Creams, de hedder New Nude Magic fra L'Oreal. Og det er ikke noget nyt, men det er deldyl med stadigvæk et godt råd. Det var Fix Me Friday. Håber du får en fantastisk weekend. Husk at gøre dig med. Make-up.